Hej og velkommen til endnu et shoutout her på kanalen EA FIFA Guide. Og nu vil jeg give et shoutout til MS Krejl. For det første vil jeg lige sige, at det er så fantastisk, at han fremhæver Mrs. Krejl. Det er det helt uudståeligt. Nå, lad os se kanalen. Den er rigtig flot opbygget, sådan en fin grå baggrund med et meget godt redigeret billede, sådan en hvid baggrund med en lille grå mand eller dame, som han nu er, eller hun er, eller den er. Ja, han har desværre kun en video, og selvfølgelig er jeg subscriber. Og det er så om hans paintings, artist Gunnar Krejls nye paintings, med 103 visninger og 3 like. Jeg synes det er fantastisk her. Den måde han lader navnet gå ud af skærmen, så han viser, at han mere tænker på billedet end selve kunstneren. Se der, det er jo så fantastisk. Og så er det der også nogle fantastiske billeder. Det er da så fantastisk, som det kan blive. Og så endda i 480p. Det er da helt vildt. Han har åbenbart også en hjemmeside. Jep, det har han. Man kan sikkert købe hans malerier herinde. Eller ikke. Men nå. Ja, jeg synes, det er en fantastisk kanal. Nå, han bor der i Kolding. Ja, men jeg synes, det er en fantastisk kanal. Og jeg synes, det er så fint, at han selv skriver nice paintings. For han selv synes, det er fint. Det er virkelig godt. Good paintings. Wow. 78 views. Keep please upload more video. What the fuck? Wow, amazing paintings. I can't wait for the next paintings. Det er så skrevet. Det er helt vildt. Både fra Multidecimal Paintings og så Decimi 66. Wow, amazing paintings. Det er jo helt vildt. Men jeg tror faktisk, jeg nakker hans baggrund. Den er jo helt fantastisk. Men I skal helt klart gå ind på hans profil. Eller hans channel og tjekke den ud. Det er jo helt vildt fedt. Jeg tror det. Jo, der har vi ham. Så har vi jo nogle af hans malerier. Han har meget den der trang til at tegne nøgne damer, det forstår jeg ikke helt hvorfor. Kringsvej 57 på en bog. Ej, jeg tror jeg skal ringe til ham. Men ja. Tjek hans fucking fede kanal ud. Den er altså virkelig tiden værd. Og så håber vi, at han uploader nogle flere videoer her på YouTube. Tak fordi I så med. Hej hej.